Hvad er det mest irriterende, en søster eller bror kan gøre? Lad mig se. Leon, vil du med ud og handle ind? Paparupi, papapapa, kakakaka. Hvad laver du? Carazona, rupa, caraza, hvad er det, du siger? Gang, gang, gang. Galabar, gang, gang. Det har ikke nogen mening. Hold så op. Jeg mener det, der mener sig. Hold så op, Leon! Der går. Har jeg noget i ansigtet, eller? Hold op! Hold op, Leon!